Og de er der så, det er jo det ens betydende, hvad man behøver at have et dårligt hjælp, og det er han lidt af. Men han gik jo hjem til golf, så det er jo. Og han skulle have været det i dag, det var derfor han var i går. Det er helt klart. Derfor skulle vi hjælpe Pjat med det. De tror sgu ikke, at det kunne være resultatet i Brøndby. Det tror jeg ikke. Nej. Så Brøndby har jo hjemmebane, jo. Det er også det eneste, det taler for. Men eller ikke det eneste. I 63 spiller Brøndby, og 24 spiller de egne. Og 1-65 for uafgjort, og det er sgu da 23 minutter holden. Det er det. Det er det, jeg siger. Hvis du spiller på begge veje, så er det jo ikke... så kom, altså, om der ikke nok skal komme ind en vinder. Jeg tror stadig ikke, det er Brøndby, der vinder den der, men... Men da jeg ikke sidder og ser kampen, så kan jeg jo ikke sige det jo. Hvor har du i dag? I skot. Ja, har du også en store? Og det har ikke noget at gøre med, at jeg er Brøndby-fan, jeg tror det. Fordi det har noget at gøre med, hvad jeg ved noget om. Og de ligger trods alt med mig. Måske det var lidt, måske. Hvad så? Grøn og fyrt kommer bare kunne. Bagud ligefrem. Det er du helt sikkert. Jamen, så kommer vi igen. Ja. Det er da ikke god nyhed for dig, Arne. Nej. Det kan jeg da ikke forestille mig. Jeg har ikke spillet på den, så jeg ved det ikke. Ja, ja. Det er rigtigt. Jamen, det ved jeg godt. Jeg ved godt, du har spillet på den. Det går så, det er jo fredag nu. Ja, ja. Så det går også. Det er godt. Men hvad kan jeg betale sig? Det kan jeg betale sig at købe dem her i stedet for i Tyskland. Det er jo langt fra den hjemmeste dag, altså. Det er jo kun over for varer. Ja. Yeah. Det er godt, det er blevet sådan til. Ja, gudskelov. Men det er med kortet, kan jeg se. Var det varm, hva'? Var det varm? Nej, det er lidt fjerdigt. Sådan. Det var Varde. Det var fordi, de havde var i Varde. Ja, helt sikkert. Det var derfor. Det var den der med. Var der var i Varde? Hvad er det, du tager for filter? 30. Ja, det er det. Nej, jeg skal købe en gudsvelsin, siger man. For at far kan jo bare røde lidt ved. Ja, ja, det var da godt, tror jeg. Ja. Hvad er det, vi giver der? Jo, det giver vi. Der får du 5 for. Og det giver vi nok 20 kroner. Det kunne godt. Ja, det er så, nu vil jeg så skrolde den her et godt ry. Jeg tror, jeg kan købe nogen, der er gode endnu. Ja, det skal du. Nej. Fordi det har vi prøvet også. Ja, og fordi, det er blandt andet derfor. Ja, for det er nemlig brugt i enderne. Og så kan der stå der, der kan tage med på en lille nej, det. Nej. Og så når du endelig trækker, så trækker den lige sådan et stykke papir op. Så er du lige vidt. Så er du lige vidt. Ja, det så er det. Så det halve år væk. Så tøsler jeg lige bag at give 5 kroner mere. Ja, det er det. Og så... Ja, for vi har nu de billige. Hold kæft, hvis man er væk. Og så når du kommer ind, så bruger de støtte, de kan simpelthen af. Nej. De får tømmelige papirer. Det er lige nok i det. Det er... Ja. Og der er den, der skrøn, den har du...